sorte. Kan se ikke finde det der. Sorte med rød. For helvede. Jeg havde allermest, men han skal bruge de røde. Ja, og jeg vil bare ikke skid så. Pisse her. Satan ikke på forsiden af dem. Og kom nu! Vi bliver ved med at spille. Videre. Godt, Mikkel! Det næste! Okay. Vi bliver aldrig nogensinde varme igen. Vi bliver aldrig nogensinde varme igen. Kom! 4 meter bagved, Alex! Jeppe! Organiser os! Det fucking hader jeg, men man bliver aldrig varm. Godt der, Niklas. Kom! Venstre! Fuck, hvor mange fejl. Passer lige nu. Kom nu ned og vend den der! Skyder. Kom. Ej, fuck se, kom nu. Nej. Kom nu videre! Tæver hånden på dig. Kom ned på plads! Dammer, bakke! Op! Og det kigger ud. Mikkel! Venstre, Mikkel! Jeg er med! Niklas, kom! Kom! Ryk! Indad, rigtigt. Også lidt fra mudder af. Afsted. Super. Der. Ej, kom nu! Drenge, snak nu sammen! Jeppe! På Victor, ikke fra vand. Se. Centralen med helt skub. Det er helt vildt. Fuck, jeg er snart. En bold. Kom nu ned! Skal du ikke sige, at han har mod Bakke ned! Sofus, bakke ned! Moment. Kom nu, Sofus, for helvede da. Og så kom frem! Gå hjem! Det er nu! Kom frem! Kom! Niklas, fortsæt! Anden bolde. Kom, Morten! Første gang, Bambum! Kom! Bambum, der er langt, kom! Anton, kom! Væk! Sigeren. Skal fremad, Thomsen. Jeg kan lege nu. Jo, snart i hvert fald. Meget, meget snart. Når vi har skåret, så er der. Kom, Niels, tag den. Ja, gå ind og score. Satan da. Vi er bagud, eller nej, fuck, vi er bagud. Vi er bagud 2-1. Ja, først, så!
Helt seriøst. Dumt der. Han ligger ned i bærst område nu, kig. Ja. Nå. Kom nu, Sofus, kom nu. Direkte! Ja, kom nu, Sofus, kom nu, Morten. Pis. Mikkel, så bak dig ned! Kom med Sauer, kom nu! Ja, han er bange for at vinde nu. Fuck, hvor smukt. Modsat! Kæft, hvor er det genialt. Sofus. Det går alt for langsomt. Bernie, det går alt for langsomt. Spil nu! Ja, smukt. Fuck, det var længere. Ligger sig allerede nede nu, men de går bare rundt og filmer jo. Ja. Han har han siger, at vi allerede ligger også nede nu. Det skal da komme, fordi de går rundt og filmer. Sådan der! Videre, Bambo! Ind, Olli! Han er der. Det er ordentligt, Arne. Anton, kom, Anton. Og videre! Kom her, hold nu trækket! Så er en lang bold igen. Ej, hold nu op. Okay, du har filmet over 7 minutter nu. Spark ned! Bambo helt Det er lang tid tilbage, tror jeg. Der er heller lige om lidt. Sådan der tidspunkt, der skal lave godt. Der er ligesom kommet ind i varmen. Ja. 5 minutter spil nu. Kæft, hvor er det koldt. Jeg er fandme ikke derude længere. Hold kæft, hvor er det koldt. Kom! Direkte! Hey! Det er totalt bevidst, at det er pisseklamt. Det er så fedt, når han gør det der. Jeg kan så, kom nu, Billy. Nej! Op! Hvad fanden, mand? Hvad så? Hvor flækker han ved der? Det kunne fandme være fedt. Ja, mål nu. Nej, det tror jeg ikke. Fuck ham også ikke. Hvor lang tid spiller vi? Dommer, hvor lang tid spiller vi? Jeg spiller 46 nu. Jeg spiller 40 normalt, ikke? Nej! Er det seriøst? Fuck, hvor var det